Ikke den? Nej, jeg satte ild til den, men den døde ikke. Nej, Jonas, er du klar? Kan du åbne her? Nå, nej! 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 Jeg blev bange, okay? Du spurgte, om jeg var klar, og så gjorde du det bare. Jamen, jeg troede også, det var en ulv. Jeg troede sgu da...